Hej, jeg hedder Peter Ottosen, og jeg kan træffes yderligere på www.peterottosen.dk. I dag vil jeg tale med dig om fedme og psykologi. Grunden til, at jeg tager det emne op, er, at for det meste, når man er overvægtig, så viser det sig, at overvægten ikke bare er, at man spiser for meget. Det handler lige så meget om, at man spiser med følelserne. Det vil sige, at man rigtig mange gange spiser, fordi man vil pakke sig ind, man vil gemme sig af vejen, og man vil ikke stå frem som den, man er. Det kan godt lyde meget hårdt for rigtig mange mennesker, og det er det også. Den dårlige nyhed er, at det er noget, du ikke selv kan gøre noget ved. Det er ikke dig, der har gjort det, normalt, populært sagt. Det er din opvækst, der har gjort, at du simpelthen har et dårligt selvværd, eller har et behov for at pakke dig ind af andre årsager. Det kan være et traume i barndommen. Den gode nyhed er, at du kan gøre noget ved det. Og det du kan gøre ved det er, at du kan gå ind og arbejde med nogle energipsykologiske metoder, blandt andet EFT, hvor du går ind og skriver programmet om. Det kan jeg hjælpe dig med. Og det handler egentlig om at forbedre dit selvværd, og det handler om at gå ind og arbejde med de historiske ting, der er sket i din barndom. Måderne, du kan arbejde med det på, er at gå ind og føle de situationer, som du ikke har det godt med i dag, og få afspændt de situationer, blandt andet ved hjælp af EFT, hvor du tapper på nogle nervebaner, nogle medianbaneender, som man kalder det. Det kan jeg hjælpe dig med, og det kan lade sig gøre. Og når du har det godt med dig selv, når du får det godt med dig selv, så vil vægttabet være en funktion, som egentlig bare er en naturlig følge deraf. I de tilfælde, hvor det ikke fungerer sådan, så har jeg naturligvis et samarbejde med en dygtig kostvejleder, som er min hustru, og det kan lade sig gøre at få nogle pakkedeals, som gør, at du er dækket ind både med hensyn til, hvad du spiser, og også i forhold til en afspænding af de problemer, som du har fra barndommen eller fra ungdommen. Kontakt mig på www.peterottosen.dk, og så kan vi arbejde videre med de issues, der kunne gå hen og ligge til grund for overvægten. Jeg glæder mig til at se dig inde på hjemmesiden, og du kan kontakte mig på 42 42 49 09, og så kan vi snakke om, hvordan vi gør det. Deals, de vil normalt ligge inde på hjemmesiden, og ellers så kan du skrive til mig enten via Facebook, eller du kan ringe til mig og skrive til mig, og så tager vi den derfra. Ha' en rigtig god dag. Hej.